Hej alle sammen, velkommen til en ny produktvideo omkring Lifetimes produkter her. I dag vil jeg fremhæve vores 100x50 cm bord, som vi har valgt at gøre til vores nye eksamensbord. Det er et sindssygt smart bord, hvor det kommer med et stabelspor. Det er virkelig kompakt, når det bliver foldet sammen. Og så kan I jo selv prøve at gætte lidt senere i videoen, hvor mange borde, der kan ligge på 0,6 kvadratmeter af sådan et bord her. Det er virkelig pladsoptimerende på blandt andet skoler, gymnasier og universiteter, der ellers skal bruge sådan et bord til eksamen. Det passer lige nøjagtigt til, at man kan have en laptop i den ene side, og så kan du have et lille stykke papir og stadigvæk sidde helt normalt ved det med en eventuelt en af vores stabelstol eller en klapstol, som vi har. Bordet er igen let at klappe op her. Vi har clips til at holde benene, når det er slået op. Det vejer små 6 kilo, og det er sindssygt stabilt at sidde ved. Man kan sagtens sidde og skrive ved det og ligesom få en eksamen holdt på det her bord. Det er igen, som jeg sagde, så er det let at håndtere. Og nu vil jeg sådan set komme tilbage til, hvor mange borde der egentlig kan være på 0,6 kvadratmeter. Vi har lavet en sindssygt god løsning med en vogn. Der kan være 40 borde på sådan en vogn her. Det vil jo sige, at hvis man har eksamener for 200 eller 100 eller noget i den stil, så fylder det altså ikke ret meget. Vognen den er sindssygt robust. Den kan tage langt over det, der er på vognen nu, og den er nem at køre med. Kraftige hjul til at komme over dørkarme og alt muligt halløj, så det er meget, meget let.